Ja, men det føles jo som at sætte sig ned i en Formel 1-racer, vil jeg sige. Og det gælder jo, man kan sige, at du har opført dig virkelig rundhåndet. Bjarne Korn, hvordan er det at sige farvel i dag? Ja, det ser vi test. Det mener jeg faktisk er at pisse på de mange mennesker, som har stemt på en ny regering i dag. Det må være Corydon. Af dem her, der synes jeg Bjarne Corydon. Jeg synes, han virker dygtig. Jeg synes, han virker, som om han ved, hvad han taler om. Fantastisk. Der er en scoring. Ja, ja. Den siger dong, selvfølgelig. Måske skulle man tænke sig lidt om. Desværre gør de det ikke, men vi giver dem en chance mere. Skal ikke være enige om det? Vi giver dem chancen og siger, jamen så udsæt beslutningen. Det bliver ikke os, der redder finansministeren i den her sag. Hvis Corydon ikke vil give Folketinget den indsigt, der er helt naturligt for Folketinget, så bør Corydon selvfølgelig ikke længere være finansminister. Vi tager det stille og roligt, Bjarne. Ja, det gør vi. Og Socialdemokratiet... Den er forholdsvis stor.